Klokken er godt og vel 17, og jeg har fornøjelsen af at byde velkommen her til LO-sektionens rolle i juletræet. Som I kan se, så er de fysiske rammer de er lidt mindre i år. Du må sige, at vi kommer hinanden lidt mere ved. Men jeg er meget sikker på, at vi nok skal få en god aften. Det er sidst på året, og det er det sidste juletræ, der bliver holdt. I år i hvert fald. Og jeg vil gerne sige velkommen til jer alle sammen. Og velkommen til musikken, de har spillet her før i Kalundborg. Jeg vil håbe, at vi alle sammen vi får en god aften, i hvert fald et par timer. Og der er jo nogle sange, der skal synges, og der skal leges, og der er vist noget med nogle godtposer også. Og næstpigerne, de kommer også forbi. Så velkommen hertil, og værsgo til musikken. Klap i hænderne, for ved I hvad? Det skal vi gøre rigtig mange gange her endnu. Og det er jo sådan, at vi ved jo, at Nissefar, han er ved at være gammel. 418 år i år. Det bliver han alligevel. Og ved I hvad? Han er sgu også begyndt at blive en lille bit smule døv. Så jeg ved ikke, om vi kunne alle sammen prøve en gang at klappe i hænderne. 1, 2, 3, vi klapper alle sammen. Jeg siger, nu begynder det ellers at ligne rigtig noget. Ja, det gør det. Og se, vi har nemlig telefonisk kontakt. Det er sådan, vi har ringet, og han er nemlig på vej i sin kane. Og I ved godt, han har så 4 elefanter foran. Det ved man også godt. Så er der altid sådan nogle elefanter med, ikke også? Hvad? Er det ikke elefanter? Er det ikke elefanter? Hvad er det så for noget? Rensdyr. Ja. Rensdyr, ja. Ja. Se, det kunne du ikke engang høre ude i køkkenet. Nej, det tror jeg. Jeg tror, vi skal prøve en gang til. Ja, og vi kunne jo godt lide, og så ved I hvad, vi kunne jo prøve at trampe i gulvet samtidig med, at vi råber julemand, kom nu frem. Vi tæller lige igen til 7.411. Og det, eller, nej, det er måske lige langt nok. Skal vi nøjes med 3 igen? Ja, vi prøver det. 1, 2, 3, Ja, ved du hvad, John, jeg har den sidste idé. Og hvad er det så? Det er, at vi skal prøve at kalde igen. Så skal vi trampe i gulvet, og vi skal klappe i hænderne samtidig. Hele 3 ting på en gang. Og så må vi godt råbe lige så højt, som når mor nogle gange kan måske finde på at gøre det derhjemme. Ja, uha. Ej, ikke så højt. Ikke så højt. Ej, det er så højt. Ej. Er I klar? Ja! 1, 2, 3. Jeg synes, jeg kan høre, at det pusser helt derovre.